Sorry, Carl Mohan. Sorry, Carl Mohan. Ej, ej! Årh! Hvad der? Ej, ej! Årh! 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 Nej, men... Der er 27 sko! Fuck, hvor er det halvdelen af, hvor jeg bruger, mand! Jeg er svin, mand! Du røg mit cykel ud i vandet! Ej, det var et uheld. Ej, nu kan jeg fandme ikke tage den. Jeg øver mig. Der ligger penge. Det er sgu under, så synker jeg. Okay. Jeg vil ikke anbefale dig at gøre det. Åh, oh, bitch! Yeah. Det lyder ligesom at babbe. Ja, det hedder jeg så ikke, vel? Ja, det siger Jimmy. Jeg tror på Jimmy. Nej, jeg købte de der chokoladegifler. Jeg købte de 6 poser eller sådan noget, og så fandt jeg ud af, dem kunne jeg ikke lide. Alligevel så smadrede jeg lortet ud. Fedt. Må jeg gerne bede om kørekort og... What? Det er så skrideren, hva'? Jeg er Optimus Prime. Leader of the Autobots. Ellers skal du ikke være min... Du kan være min lastbilsluder og komme ind og give et blow. Hvad er fanden? Åh, oh, jeg kunne godt æde nogle ris nu, mand. Hvor kæft, kunne godt æde. Ris? Det er en dansk lov. Nej, jeg kan slet ikke komme ind i den bil, mand. Må man godt skide folk i fødderne? Nej, lad det være! Du skal ikke snakke grimt af James Bond, så dræber vi dig. Det var en ny smag. Kunne du ned og friske? Han siger bare, at jeg sender dig en lille hilsen. Det er ikke sjovt, Kasper. Det er sjovt, mand. Jeg ligger og græder. Jeg tror, jeg vil købe rødt tøj for nu af, fordi jeg har en ginger-kat. Det ved jeg ikke, jeg har oplevet, at jeg har set min kat pisse i min seng lige foran mig. Det skulle Frederikshavn. Ja, okay, nu kan det godt være, at I synes, jeg er dum, men Frederikshavn, det ligger i København, eller er det Nordhavn, der ligger der? Okay, Frederik, du skulle holde din kæft, skulle du ikke? Ja. På en fjerde? What? Hvad er det? Fuck. Det er min forsvar, jeg failer. Det var første gang, jeg var kommet så langt, mand. Hvad er det? Det var dig, så jeg valgte ikke at følge reglerne. Hvad er det? Din nar! Din nar! Ej, nu kæft, din dår er det. Så kæft, Flemming! Altså, jeg er jo så gammel, at jeg bare har betragtet som en oldtidsgud. Sådan er det været klap, mand. Fuck, han er jo bøsekæl! I min pande, der kan lige præcis få plads til alle stykker bacon på nær et. Og så tænker man, hvad skal man så gøre med det? Og jeg plejer sgu bare at spise det. Det elsker altså, what? Ja, det er godt. Du er pisse ulækker, du er, mand. Nå ja. Nå ja, han der Philip Witt der. Ja, jeg vil gerne invitere dig på kyllingesushi hos mig næste lørdag. Hvor er I syg, mand. Du skulle tilfældigvis ikke hedde Levankovits til efternavnet. Det er sgu da det er ikke nogen show. Jo. No. Det var det hele værd for at genstarte playstationen, det der. Kan du godt stave til GTA? Der er nogen, der har ødelagt navnet Sebastian for mig fuldstændig, fordi de har kaldt deres kat det. Hvad sker der? Hvorfor er det? Det er ikke sjovt, det her. Nå. No. Du bare vide. Lige nu der ligger jeg bare nøgen badet i smørkager, bare æder mig igennem det. På optagelse. Giv din optagelse igennem din ven. Jamen, det gør jeg også. Det kommer ja. Til at klippe sammen. Hvordan den der, den er langt væk fra dig, man. Hvor må du sætte ud? Hvor er den kød i? Hvor sætter den der, den lidt i dit røv? Prøv at se der, hvordan jeg udnætter de klamme røvhul. Hvad foretrækker du den her gang, Balle? Kan jeg se engang, eller? Jeg kunne godt tænke mig at penetrere dig med min største 48 lige igennem din skal, mand. Er det rigtigt? Ja, du er. Hør på. Åh, jeg er så sidstik nu. Ej, hvor ser det fucked up ud.